Her er indgangshallen. Kan jeg få jeres opmærksomhed, elever? Rektor ønsker at tale til jer. Stille! Det er ikke for sent at miste kollegiepoeng, at du ved det. Denne kollegiepokalceremoni afslutter skoleåret, og hvilket begivenhedsrigt skoleår det har været. Uden videre omsvøb vil jeg nu overrække pokalen til det kollegium på Hogwarts med de fleste point. Tror du, I får den igen i år? Efter at du og Harry redde Hogwarts? Det vil jeg sandelig tro. På 4. pladsen, Ravenclaw. Tak fordi du ikke sagde sidste pladsen. På 3. pladsen, Hufflepuff. Tak. Vi finder det meget passende at være i midten. Og nu til kollegiet på 2. pladsen. Det bliver jer fra Gryffindor. I er skabt til kun at være næstbedst. I får ikke hugget kollegiepokalen for Slytherin, ligesom I gjorde sidste år. Efter næsten at være blevet diskvalificeret, går 2. pladsen til Slytherin. Det betyder... 1. pladsen, kollegiepokalen går til Gryffindor. Sådan. Vi klarer det igen.